Her på Slap er der en rig tradition for, hvem der har det mest pimped out kabinet. Lad os gå ud og se, om vi kan finde et rigtig, rigtig fedt kabinet. Hvorfor du valgt at vælge et så stort, flot tower, som du har der? Jamen, det er fordi, at det var det, min kammerat valgte til mig. Så det endelig kunne være ikke, tror jeg. Okay, så du er ikke selv valgt tower? Jeg har kun godkendt det. Jeg har ikke selv været inde og vælge det, eller ej. Hvor meget har du betalt for tower, ved du det? 900. Okay. Når nu du vælger sådan en stor tower, det er fordi, du prøver at kompensere for noget? Ja, fuldstændig. Det er den eneste store ting, jeg har. Jeg skal lige spørge, du har valgt at vælge et meget, meget flot rødt tower. Hvorfor har du valgt netop det? Jeg ved ikke, det var fordi, jeg var på tur til Tyskland, og så havde jeg bare sådan et standard tower til min computer, og så synes jeg, at det der er rigtig fedt ud, og så var det til billige penge, og det kunne ikke fås i Danmark. Hvad har du så betalt for tower? 700, så ned fra 1500, tror jeg. Jeg gætter mig til, at du er glad for det. Hvad er der meget specielt ved netop det her tower? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det var fedt, fordi der var temperaturmåler i, og ekstra køler og alt det lys, som der er i. Giver det dig nogle ekstra fordele, når du spiller Counter-Strike? Nej, det gør det jo sikkert ikke, men jeg synes bare, at det er fedt at have en cool computer.